Her kommer lidt info om Åre, som er taget fra byens hjemmeside. Åre er en såkaldt lille landsby, der byder på en dagligdag i verdensklasse. Byen har ca. 600 indbyggere, og ifølge lokal historisk arkiv eksisterer siden år 800. Byen har et ordsprog, der lyder: ingen kan alene alt, men sammen kan vi meget i år. Byen har mange arrangementer, både i det private og sportslige. Blandt andet deres meget festlige byfest, som hele byen støtter godt op omkring. Byen har alt i institutioner og foreninger. Man kan gøre sin daglige indkøb i byens dagligbrus, eller lade kronen lave maden.